Hvad siger YouTube? Oliver her. I dag vil jeg vise jer et trick. Jeg har en helt almindelig bund kort. Så vi tager bare til stop, så åbner vi her. Så tager vi og lægger det kort her. Jeg ved ikke om I kan se det. Og så tager vi og lukker bunken igen. Så tager jeg sidste stop igen, så åbner vi her. Lægger det næste kort, så tager vi og gør det igen. Så tager vi sidste stop, tager det. Så vi gør det en til gang. Stop, så åbner vi her. Så vil jeg så gætte de her 4 kort. Jeg kan lige vise jer dem. Jeg må ikke se. Ja. Så tager jeg det her kort. Hvis man siger, hvad det er. Klok 5. Den tager vi og lægger ned til bunken. Så trækker vi den op igen. Det er stadig klok 5. Skal den lige fortælle. Så når jeg føler på den med hånd, så ved jeg, hvad for nogle kort der er. Den der. Så har vi 4. Ruder 3. Ruder konge. Jeg er der 8. Jeg er der 6. Det var så bare mit korttræk.